Nu skal jeg så skære chilien til vores stærke pizza. Chilien med navnet. Chilien. Og jeg ved ikke, hvor man skal have chili, så jeg prøver bare. Det er som løg og gluttegrad. Ej, jeg tror også, du skal skære det mindre firkanter. Rolig, Frederik. Du er ikke professionel kok, vel? Jeg ved godt, du vil være det, men det bliver du aldrig. Frederik. Gør det. Hjælp mig. Jeg kan ikke hjælpe dig. Du skal være kok, jo. Hvordan skal man chili? Ja, det vil være meget rart at vide det, før man gik i gang med det. Ja, du er utroligt dygtig, for nu at skære chili, mand. Så det er. Så sætter vi bare det væk. Skal vi, ja. Det sviger min hånd, så stærk er den. Hallo, du der. Ud af videoen. Jo. Og så er det godt, det er kernerne, der er stærke, så. Men det kommer også på pizzaen, bare roligt. Det er jo ikke kerner på pizzaen. Ja. Min mor siger til mig, at jeg ikke må spise kerner. Det er flot. Nå tak, jeg synes også, det er flot. Man. Filming. Og vi har masser af mælk, hvis I kan se det. Masser af mælk, hvis den nu er meget stærk. Kan jeg også godt være, at vi putter lidt mere på. Det skal også være stærkt. Så nu skal vi så have vores pizza ud. Så ja, kommer ikke til at skrive sig. Jeg ved godt, at den ikke er så stor. Men det var det eneste, vi lige havde i frøet. Vi gad ikke at cykle op efter den hele. Så skal vi få chilien på, som det er gået så godt med at skære. Og kernerne kommer med. Bare roligt. Det er Frederik, der får alt chilien. Nå. Nu er det stille. Så kommer vi til at chilien fra et kamera. Kerner. Lækkert. Ja. Ja, kerner. Så spreder man det ud. Ja, vi fik idéen fra Lasse med hatten, som også har lavet den her. Eller, ja. En video til den her. Jeg ved godt, jeg er pænt handicappet til at skære. Ja, så er vi tilbage. Er det nu, vi skal spise? Ja, jeg ved ikke, hvor glad vi er for det, men vi er nok nødt til det. Der er chili på, hvis det er det. Ja. Gør. 3. Tag det lidt vel. Hallo. Master. Men. Jeg tror virkelig ikke, det skal være så slemt. Resten jeg snart tør på mælk. Det er stærkt. Jeg tror, jeg bliver så syg på det ene øje. Nej, men det var roligt, jeg kiggede ind i linsen. Nu fejl.
skal mælk, Rasmus. Ordentligt! Nej, det er top mælk. Det var ske. Nej. Og hvis jeg ikke tror på, at den er stærk, så prøv det selv. Ja. Kun så lidt tilbage. Mælk. Pille dig. Nej, der er mere til dig. Okay, guys. Meget stærk pizza. Fuck den. Fuck, det kan. Kom nu. Okay, guys. Jeg kan ikke klare mere. Det er næsten en halv pizza hver. Jeg kan godt gøre udfordringen. Udfordringen skal ikke klares. Jeg skal ikke tage mig det sammen så. Ej, jeg kan ikke. Oh my god, guys. Ja. Hvad gør I, Rasmus? Guys, jeg håber I kunne lide videoen. Ja. Jeg klarer den næsten. Pizza er spist. Jeg klarer ikke den så godt. Subscribe, kommentar. Tak for at lade os have den i den her video. Ja.